Hej med jer alle sammen. Den her video bliver rigtig, rigtig kedelig, og derfor så lover jeg, at jeg slutter af med at vise patter til sidst. Så frem, I hører godt efter. Fordi nu gider vi næsten ikke at høre mere om corona, så lad os kalde hende Connie i stedet for. Der er rigtig mange, der er forvirret. Åh nej, forsamlingsforbud på 100, så alle shows er nok aflyst. Nej, nej og atter nej. Forsamlingsforbud på 100 gælder ikke for spillesteder. Jeg gentager, det gælder ikke for spillestedet. På spillestedet må man være op til 500 mennesker. Sådan har det været længe, sådan er det stadigvæk. Intet, der minder om shows, bliver aflyst grundet Connie. Intet. På spillestederne må man være 500 mennesker. Jeg ved ikke, om jeg fik nævnt det. På spillestederne må man være op til 500 mennesker. Det er kun onkel Olgas privatfest, der gælder for sangen for at bud på 100. Ikke spillestederne. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det. Der må man nemlig være op til 500. Man hører om flere shows, hvor folk bare ikke kommer. Hvor 300 mennesker ud af 500 bare ikke er dukket op. Fordi de tror, at det her forsamlingsforbud på 100 gælder for spillesteder. Det gør det ikke. Der må man faktisk nemlig være 500 mennesker. Op til 500 mennesker. Så jeg håber virkelig, at I vil komme og se noget comedy, fordi jeg synes, vi trænger, og det er klart, vi ønsker stadigvæk at passe rigtig godt på jer, så derfor så overholder vi naturligvis de retningslinjer, der gælder for spillesteder, som er nogle helt andre, end der gælder andre steder, sådan så I stadig kan følge rigtig trygge. Jeg glæder mig til, at vi ses. Der er premiere 24. september, og vi skal nok komme godt igennem det, fordi man må faktisk være op til 500 mennesker på spillestederne. Nå, vi skal jo til det. Er I klar? 1, 2, 3.